Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Rode. Her er fat i en rigtig smart model, lige til at stikke i og lavet i armegrønt imiteret skin. Den er lavet med to regulære bare spænder her, rummer rigtig godt i bredden og også lidt stor i størrelsen, skal man lige være opmærksom på. Rusken såler indeni med form, så der både er svangestøtte og der er fodsæng i, og så har den de her lette i bag såler ned under bunden, så den også samtidig er fleksibel og blød at gå på. Den er også lavet på en korksåle. God idé lige at imprænere den inden brug til en imprænering til imiteret skind, så man lige beskytter materialet. Og så husk, den er stor i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.